Hey, hvad så? Statitek her, og velkommen til et afsnit af CPU Classic. I dag der skal vi kigge på en Intel Core i7-996, 6-kernet, 12-threaded LGA1366 socket CPU. Spørgsmålet er så, kan den stadigvæk trække spil i dag? Lad os finde ud af det. Så LGA1366 socket var high-end udgaven af Intel CPU'er. Der fandtes også LGA1156, som var lidt mere til mainstream-platformen. I dag der snakker vi nemlig om den højeste og mest eksklusive udgave, der fandtes til LGA1366, nemlig Core i7-990X. Og før du sådan tænker, Staltek, er det ikke en stavefejl, du har lavet i videotitlen? Nej, det er det faktisk ikke, og det er også okay, hvis du faktisk måske aldrig nogensinde har hørt om den her CPU, eller tænker nok, at jeg er full of crap. Men rent faktisk så fandtes der en Core i7-990X. Det var lidt mere en re-release af 980X, men den havde så lige lidt højere multiplier, den var også lovet til at kunne overclocke en lille smule bedre, og begge to havde den fælles nævner, at de begge to kostede $1000. Jeg vil så også have lov til at argumentere for, at LGA1366-æraen generelt var nok den eneste platform, hvor jeg vil sige, der var både nok til high-end mainstream, du ved, Core i7-920, 930 osv., og så var der også den Extreme Edition, som jeg vil argumentere for, rent faktisk gav mening at spendere $1000 på, hvis vi kigger på entusiasternes øjne. Siden at det var sådan set den eneste Extreme Edition, hvor vi vil sige, okay, der får du faktisk ret mange ekstra kerner oveni, for en stadigvæk okay mængde pris. Selvfølgelig var det her også ment til prosumer og low-end workstation applikationer. Men spørgsmålet er jo så også, hvad kan den så egentlig spille? Fordi lad os indse det. Quad-core processor er en uddøende race, hvis ikke allerede død, det har det været de sidste 2,5-3 år. Og samtidig med den har 6 kerner, og så har den 12 tråde takket være hyperthreading. Det betyder så også, at den kan speksmæssigt hamle op med en Ryzen 5 processor i dag. Og det er bestemt også noget, som jeg forhåbentlig endda kan få kigget på, hvis jeg får fat i en Ryzen 1600, 2600 osv. Men det har vi så ikke i dag, så vi er jo nødt til at tage 996'eren. 1366-socketen var helt klart også en, som har et helt specielt plads i rigtig mange entusiasters hjerte. Enten så kan du lave en relativt billig opgradering ved f.eks. at købe en 6-kerne Xeon, du ved, X56W36 osv. Eller du kan faktisk købe den her Core i7-processor. Men den eneste fordel, som Core i7-946 og 956 de har over alle og enhver af Xeon'er fra den tid af, det er så, at de har en ulåst multiplier, som betyder, at overclocking er ret meget nemmere at få finjusteret til dit særlige behov. Som jeg sagde før, allerede i 2011, så var det ikke verdens bedste idé at købe en LGA 1366 bundkort, især hvis du vil være top of the line, om man vil. Især fordi, at LGA 2011, hvor du kan få en 6-kerne CPU, som f.eks. 3930K'eren, den udkom cirka ja, knap et år efter udgivelsen af denne CPU, og samtidig med det, så koster den kun det halve af det. Samtidig med det, så fik du også en ekstra memory channel, og du fik selvfølgelig også lige lidt ekstra features oveni, men lad os komme tilbage over til LGA 1366. Så hvis vi også kigger på eBay, som jeg viser screenshot af lige nu, så kan jeg allerede fortælle jer med det samme, at nej, i7-996'eren er ikke det værd at købe, med mindre at du er en samler, eller du har tænkt dig at lave en retro high-end gaming PC, eller en low-end workstation, fordi du af en eller anden grund stadig har X58, og du gider ikke have Xeon CPU'er. Så det er lidt mere samleobjekt nu om dagen, personligt fra min mening af. Mest fordi, at 946'eren, som er stort set det samme, den overclocker måske bare knap så godt, og den har lidt lavere hastighed fra starten af, den koster helt ned til under det halve af 996. Lad mig høre ned i kommentarfeltet, om du synes, de ekstra 600 kroner for en gang højere multiplier end til lidt højere overclocke, om det kunne være noget værd for dig. Apropos det med noget værd for dig, så tænker vi skal over til specifikationerne. Den er udgivet i årgang 2011. Den har 6 kerner og 12 tråde takket være hyperthreading. Den har en hastighed fra 3,46 GHz, og den har en turboklok op til 3,73 GHz. Den har en TDP på 130 watt, og det er fordi den bruger en 32 nanometer Golftown arkitektur. Den har 12 MB L3 cache, og den har en ny pris på $1000. Så lad os snakke omkring overclocking, fordi samtidig med at vi har en vanvittig god chip, der burde være rimelig nem at kunne få langt over 4 GHz på, og samtidig så er jeg også flaskehalset temmelig meget med nok det et af de værste bundkort, der er til overclocking, især til X58.
så har jeg presset en 4,4 GHz hastighed ud af den. Men til spiltest, hvor den skal presses lidt mere end 1-2 minutter ad gangen, typisk i op til en halv time, så skruer jeg ned til 4,26 GHz. Det betyder så også, at den overclock, hvis vi skal tro på, hvad Linus Tech Tips han kunne, for han havde jo også en 946 på et tidspunkt, han overclockede også ind til 4,26 GHz, så jeg synes, det er en lidt mere realistisk overclock derpå. Samtidig med det, så bruger vi jo mit standard grafikkort, som er 1070 Ti, som er overclocket til 2100 på Core'en og 9000 på memoryen, og så bruger vi 16 GB 1866 MHz DDR3 RAM. Og når det så er sagt, så lad os komme over til benchmarksene. Hvis vi tager Cinebench som det første her, så har vi gjort det teknisk set umuligt, i hvert fald inden for CPU Classics verden. Vi har brugt 1000 i multicore. Men hvis der du kigger over på single core ydelsen og så til QX9650'eren, som er klokket til 4,3 GHz og næsten samme hastighed, så kan vi faktisk se, at single core ydelsen er ikke meget bedre end højt klokket Core 2 CPU. Meget interessant alligevel. Hvis jeg så kigger over i spil, især i Battlefield-spillene med undtagelse af Battlefield 5 dog, der fik vi faktisk en fantastisk mængde ydelse, og er indtil videre teknisk set vores nummer 1, når det kommer til klassiske CPU'er. Den handler stadigvæk bag efter 4770-koren i langt de fleste tilfælde, især på 1% og 0,1% low ydelse, men det betyder ikke nødvendigvis, at CPU'en var dårlig at spille på. In fact, jeg var faktisk i stand til fuldt at udnytte grafikkortet, hvilket er lidt en sjældenhed med de her ældre CPU'er, sådan så vi kunne få fuld ydelse ud af det. Der er dog nogle af spillene, som var mindre glade for denne CPU, og der var f.eks. Battlefield 5, hvor selv FPS-tallene ser egentlig fine nok ud, men hvor der jeg følte, at det var som om, at der var mikroskopiske hakken i grafikken, og ja, jeg tog lige en ekstra test eller to, og så lavede gennemsnit på dem alle tre, og det var rigtigt nok, især på Ultra, så hakkede det en lille bitte smule, men ikke nok til at sige, at det er en absolut dealbreaker for mig. Vi var stadigvæk langt væk fra 100% CPU-udnyttelse, så det betyder, at vi stadigvæk sagtens kunne spille på denne CPU. Bare lige justere lidt dine forventninger til det. Apropos også med overclocking, så kan vi se, at vi får fantastiske gains ud af det. Vi får alt fra mellem ca. 15-25%, nogle gange lidt mere, nogle gange lidt mindre, afhængig af hvordan du ser det med FPS-tallene, men det betyder stadigvæk, at det, ja, det giver faktisk rigtig god mening at overclock den. Så det var benchmarksene. Lad os komme over til konklusionen. CPU'en i sig selv spillede rigtig, rigtig godt i dette tilfælde. Og jeg vil faktisk personligt sige, det er nok den første CPU, hvor jeg vil sige, den kan faktisk stadig godt trække moderne spil, især når den har været overclocket, og det er egentlig ikke særlig svært med den her Core i7-996 og 946 for den tages skyld. Skru bare lidt op i multiplieren, lidt ekstra i QPI og IOH voltage, og så var vi færdige. Der var virkelig ikke meget mere, jeg skulle gøre ud af dette. Det kan sgu ikke blive meget nemmere. Men spørgsmålet er så, at hvis du er ny til PC gaming, kan jeg så anbefale 946 CPU til dig? Så vil mit svar være nej. Og lad mig fortælle jer hvorfor. For det første, eBay-priserne. Det er allerede et godt nok argument. For 1200 danske kroner, der kan du få en Ryzen 2600 helt ny, som ikke nok med, at den har fabriksgaranti og reklamationsret. Du kan finde et bundkort for under 500 kroner, som er lidt low end, men det kan stadig virke. Og så kan du sikkert finde 16 GB DDR4 RAM et eller andet sted, f.eks. brugt eller sådan noget for 300-500 kroner. Hvis vi så prøver lige at vende tallerkenen lige 180 grader, jeg ved ikke hvorfor jeg gjorde det, det var 360 grader. Anyways, hvis der vi går over til en 6-kernet Xeon med bundkort, der understøtter det, så er det lige pludselig en helt anden snak, fordi du kan finde en 6-kernet Xeon CPU, som på trods af den ikke overclocker nær så godt nødvendigvis, den har lidt mærkelig multiplier af hvad jeg har set online. Hvis der du kan leve med det, og så overklokken til, jeg ved ikke, 4 GHz eller sådan noget på luft, det burde absolut ikke være noget som helst problem for de fleste af dem, så kan du altså finde dem for langt under 500 kroner. Og jeg har set nogle af dem være så lave i pris, at du kan få dem for mellem 250 og 300 kroner. Så du kan også vende rundt og sige, hvis du allerede har en X58-platform, lad os sige, du har købt en i7-920, måske har du købt den billig eller sådan noget til en begynder gaming-PC, og den begynder at halte lidt i nogle spil, så kan det give absolut god mening at tage en 6-kernet Xeon CPU. Men det er kun, hvis det bundkort understøtter, og gør den ikke det,
så er dit næstbedste valg, det er nok en i7-9-4-6, uden at du skal begynde at rode for meget rundt med at skifte bundkort og ramme alt det, som hurtigt blev rigtig, rigtig dyrt. Så det var altså den omgang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Like videoen, hvis du synes, det var awesome. Dislike, synes det er værst i dag. Og subscribe i dag, hvis du absolut elsker det. Husk at tjekke min Discord, Twitter, Facebook, Snapchat og Instagram. Alt sammen er nede i beskrivelsen. Og ellers, så ses vi til næste gang.